så ligger jeg. Hej YouTuber, velkommen til part 2. Go to Los Angeles. Skal jeg til nu? Du skal vælge dig en bil, du godt kunne tænke dig din. Ja, det skal jeg lige finde først. Hvis jeg var dig, så vil jeg køre ud mod stranden, der er de lækreste biler. Skal jeg sætte waypoint? Waypoint. Det er, Map. det er helt derude, ja. Så skal vi nu og rulle på Der er faktisk et sted, der kører der næsten kun Lamborghini'er. Undskyld! Hvorfor kører du den forkerte vej, din lille dumme hjem? Fordi jeg har lyst. Altså, er du blind eller bare? Fuck. Du skal dreje til venstre. Ikke nu, din åndsbold. Du må tage en kamptank. Jeg skal have det. Men du er fri. Jeg skal tage en kamptank. Det er slet ikke fordi, jeg er syg til det her. Du er mega dårlig til det. Okay, du kan ikke komme op i den. Okay. Det er også bil, du skal have, det er ikke kamptank. Og den der grimme bil der, du kører i nu, den gider vi sgu ikke have. Du kan også på et tidspunkt få en mask. Så er jeg også sidder og det var med at se mig, når jeg kommer. Det gav ikke mening. Altså, hvorfor fanden tror de, jeg gør alt? De sætter alarm til det, snart jeg kommer bare ind i en butik. Nej, det er fordi, du er voldelig. Det er fordi, du trykker rundt. Du skal have... Tryk lige på alarm, hvis I sætter på stolen frem først. Jo, det gør de også. Der var faktisk en fin nok bil derhenne, men... Nu kører vi til stranden. Der er nogle gange Audi og Lamborghini'er. Jeg kalder det rigemandsområdet, Markus. Stranden, hold kæft, man er rigtig der. Det er Strandvejen. Ja. For den gang sådan en Audi, det var så fed, den der var derude. Der var en Audi lige overfor. Og det er jo sådan noget fra stranden. Og Markus er på ingen måde Audi-fan. Jeg kan godt lide det, men altså, når det er med at se Barcelona, så er noget lort. Og ikke glem at spise i goddag til min YouTube-kanal egentlig. Goddag så, velkommen. Markus, du skal lægge et link til min YouTube-kanal. Hvorfor? De så kan alle se. Vil du virkelig have den der? Nej, Hvorfor ser du så? fordi jeg vil have den. Din retard. Mm. Jeg tror, du vil have sådan en som Audi eller... Den drifter. Nej. Vil du virkelig have den der? Hvor skal jeg så have den? Sæt waypoint. Waypoint. Kan du se den der dåse spraymaling dernede? Nede. Ja, der skal du have den. Ej, kæft, det er ikke særlig langt. Jo, det er faktisk 3 kilometer på hver en side. Nej, 1,2 mil. Og så har du et bygget individ 10 minutter på hver side, så knæpper vi din mor til Sig til dine veninder, at de skal skride. at de skal skyde. Skud. Ja. Jeg vil så gerne køre en traktor. Jeg kan ikke gøre mig se og vafter. Folk kommer der i vandet lyskar. Når du kan hænge med de kakka. Og hvis skal vi sætte musik på i part 3. Det finder vi jo lige ud af. Så sætter vi Supernova på, eller sætter vi jeg kan en takt, der kan rive dig til vanvid. Jeg kan en takt, der kan rive dig til vanvid. Jeg stemmer for Supernova. Okay, du skal bare køre dig igen og igen. Nej, hvis jeg sætter musik på min computer, så kører det. Okay, hvor lang tid er det tilbage? Jeg tager sikkert 5 minutter med. Synes jeg lige, vi skal byde den på en sang. Faktisk er det pissegod.
det dog. Så er vi Los Angeles. Ej, nu. Det vil hjælpe at komme derop. Supernova. Du skal hele vejen om. Markus, du skal hele vejen om, din retard. Nej, så det. Vi tager en gospelskub. Så den ikke virker. Når vi samler bare. Det mærker du er her. Kom og kigger ved. Yeah. Mærker du er her. Kom og giv mig mere. Yeah. Supernova. Hvad skal der? Jeg vil i gang med at fortælle mig lidt ting. Fuck det. Du skal hen og have spray med. Du skal hen til det, du hedder respray. March ud, din lille retard. Ud. Tryk cirkel. Du skal ud og spray med. Du skal op på det, der hedder respray. Der. Du er der lidt vild. Ind ned. Din lille retard, så kom ind på den. Color. Chroma Classic, ja. Og så skal du vælge en farve. Og så skal du hen og have wheels. Wheels. Jeg går hen og tjekke dem, eller jeg havde også problemer med dem. Skal vi ikke til at stoppe? Jo. Så siger vi tak for i dag, YouTube. Og vi ses nok en anden gang. Hej. Kan du også sige hej? Ses.